Hej med jer. Her vil jeg lige gennemgå, hvordan I booker i vores bookingsystem. Vi starter med at gå ind på siden. Kenneth Hansen Golf.dk. Så vælger I booking øverst. Og hvis I skal booke holdtræning eller kurser, så vælger I billedet hernede, som så sender jeg videre. Nu skal jeg lige ud her engang. Som sender jeg videre til siden sådan her, som ser sådan her ud. Oppe i toppen heroppe, der kan I vælge events, og events det er det vi kalder holdtræninger og bookinger. Så kan man også, der er en oversigt her, men man kan også vælge at logge ind op ved siden af, og hvis man logger ind heroppe, så skal I bruge jeres telefonnummer, hvor I vil modtage en kode med det samme, så I kan logge ind. Den kode som I modtager her, og grunden til at I skal logge ind, grunden til at I får ud af at logge ind, det var ikke rigtigt det der, det er at I får nogle fordele ud af det, og den største fordel, jamen, det er simpelthen at I også får en oversigt over de ting som I har booket fremadrettet. Lad os sige at I vil booke vintertræningen nu her den 30. januar, så vælger I her, så trykker I godkendt og går til betaling, og så fungerer det sådan at når I indtaster jeres kortoplysninger her, så spærrer vi beløbet uden at hæve det indtil I har haft lektionen, eller indtil kurset er overstået, og så bliver pengene automatisk hævet. Det sparer os for en hel masse tid, som ikke går fra jeres undervisning, og så gør det selvfølgelig det hele en lille smule nemmere for os i forhold til bogføringsdelen.